Tecnovap har udviklet Carmen Plus. Et produkt perfekt til rengøring på hoteller. Det løsner effektivt alle former for snavs og er en miljøvenlig rengøringsmetode ved alle problemer. Alt fra toiletter til tekstiler renses effektivt, alt dette kun med damp. Badeværelserne bliver rengjort dagligt, og der møder vi mange udfordringer. Høj standard af hygiejne ønskes, og også det æstetiske resultat er meget vigtigt. Vi vil rense spejle fra hårspray. Armaturer skal være rene. Toiletter skal også være rene, også i kummen. Vi bør heller ikke have nogen lugtgener, ej heller skimmelsvamp i brusekabinens fuger. Takket være den 165 grader høje damptemperatur, kan vi imødekomme alle disse udfordringer. Temperaturen er desinfektionsmiddel. Således at temperaturen dræber alle bakterier og svampesporer. Med de nyudviklede forbedringer vil Carmen Plus arbejde meget mere ergonomisk og strømlignet end traditionelle metoder. Pletfjernelse af møbler og vægge er gjort meget effektivt med damp. Det skader ikke overfladerne, og resultatet taler for sig selv. Mikroorganismer, lugt fra møbler og gardiner renses let med Carmen Plus. Vask af tøj, tæpper og madrasser er forbundet med meget besvær og især lange tørretider. Med damp er tørretiden minimal, og rengøring uden nogen form for kemi. Du kan allerede sidde i møblerne efter kun 15-20 minutter. Anvendelsesmulighederne er mange. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der kan rengøres med Carmen Plus.